Velkommen til MAMAGUY. Ja, vi er inde på en Minecraft server, hvor vi er ved at stjæle fra et diamond hus. Og nej, vi skal da bruge håb. Skal vi? Ja, totalt. Skal vi ikke stjæle alle diamonds? Nø. Hey, hvad fanden er det der op til for en ting? Den der store pig der, eller hvad det nu er? Den der op. Det ved jeg ikke, men altså, skal vi ikke lige tage alt diamond først? Jo, og så laver vi det om til et hus, som vi kan lide. Ja, nej, vi laver et helt nyt. Ja. Vi gider simpelthen ikke nærmere at kyle det her, eller hvad noget, Kyle. Hvordan ved du, han stadig er her? Altså, han er kist. Ja, men ja, det er sådan set meget irriterende. Hvis ikke han havde gjort til, at der var hans kiste, så... Så havde vi stjålet det. Ja. Vi har home her, skal vi ikke bare prøve at komme over til et andet sted, og jeg har nogle endstone. Hvad er det for et andet sted? Skal jeg så lige unclaim det sted her, eller hvad? Nej, det skal du ikke. Ja, tøv. Nå, det er min kat. Den vil åbenbart lige pludselig ud. Midt i vi sidder og laver videoer, er den ikke bare sød? Hvorfor står du på det andet sted? Det ved jeg ikke. Jeg skal også lige kunne komme op her, altså. Hvor er du på vej hen? Over til det der hus, som du synes ligner en bip. Ja, okay. Og undskyld, vi begyndte på vores faction noget før, men altså, vi kunne ikke lade være. Vi er faktisk gang i tre forskellige ting lige nu. Sjovt. det er stort. Er det? Den er stor, ej. Var det klamt ment? Ja. lol, der er en kæmpe cobblestone-røv dernede. Ej. Alt er bare sådan noget der. Yes. Jeg kan overleve at hoppe ned herfra, det ved du godt, ikke? Kan du? Ja. Lad være med at prøve. Jeg har lige overlevet det, fordi jeg faldt ned. Ja, men ikke for noget, men jeg har ikke mere. Kun tre. Så kan du bruge noget dia i stedet for, altså. Nej, jeg bruger tre. Dia, det er meget mere værd. Vi går en lille tur, mens vi kalder på... Har du nogen økse? Ja, jeg har den, som jeg fik fra Christian, da jeg slog ham ihjel. Og så har jeg sådan en... Den skal vi bruge, fordi vi skal have noget mere træ på et tidspunkt. Nå ja, det kan vi bare købe. Så kan du give mig den, og så hopper jeg ned og hugger noget. Nu? Ja. Er du sikker på, at du ikke dør, når du falder ned? Altså, jeg overlevede før, så... Okay, jeg dør nu. Jeg overlevede det. Jeg kommer! Nej, dit fjols! Hvad laver du? Nej, jeg døde! TP! Ej mand, hvor dumt! Jeg vil have mine items! Havde du fuld liv? Ja. Lol. Det tror jeg. Jeg har bedre armor end dig, så er fedt. Det er bare sjovt, for hvorfor jeg overlevede på den tid. Hvorfor var det, I sagde midt i opkaldet, at Lurbæk han skulle dræbe mig? Det var åbenbart Esther, der sagde det. Nej, det kan vi ikke gøre noget ved. Det er hemmelige, skumle planer af folk. Nå, men kaster du ikke lige en økse hernede? Jo. Wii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 
Fanden er den? Seriøst? Har du den ikke? Jo, lol er det en sten. Ja, lol. Og den er meget bedre end en diamond. Ja, det er utroligt. At når jeg har en unbreaking. Ja, den har. Unbreaking. Hvad? Fuck, den smadrer hurtigt træet. Man skal bare trykke på dem, som om man er creative. Fedt. Så skal man op med bookshelf. Lad os tage noget sand. Og gøre sådan der. Så kan vi lige få noget træ. Der kommer et nyt Survivors afsnit op i dag, og måske kommer der flere end det. Måske kommer der et til. Ja, men vi får hjertestop, når vi laver de videoer, så det vil lave flere af. Vi,
Ja, det er sjovt at få hjertestop. Hjernestop. Det behøves vi ikke at spille det spil for. Hvad grinte vi af? Eller hvad grinte jeg af? Ja. Hvad grinte du egentlig af? Lurpæk igen. Åh oh, nej, ban ham! Nej. Jamen, vi skal gøre noget ved ham. Vi skal have hævn mod ham. Hvis du vil, selvfølgelig. Det må du gerne. Jeg er i hvert fald ikke med i faction, ja, så du må gerne have hævn. Et. Jeg er lige ved. Vi skal bare have så godt, eller det snakker vi om efter i videoen, eller vi skal have så godt et home. Så vi kan dræbe dem. Blinker. Okay, jeg er oppe i det der gigantiske noget, og der er en masse lapis lazuli. Okay, skal vi bruge det til noget? Nej, det kan vi ikke bruge til noget. Og så er der nogle chest uden private. Jeg synes, det er sjovt, vi har mere diamond, end vi har træ. Ja. Og der er... Jamen, jeg TP'er dig lige hurtigt. Jamen, der er ikke noget i chestene. Jamen, jeg TP'er dig alligevel. Du kan selv kigge. Da. Ja, det er da ellers et fedt... Nå. Hvad sker der? Home, egentlig. Ja. Sådan rigtig højt op på luften. Yes. Jo, der er tre mushrooms! Hvad? Det er fedt nok hus heroppe. Ja. Okay. Der. Vi skal bare have en masse glowstone. Ja. På et tidspunkt boede jeg mega tæt på spawn på en server, og så var der nogen, der kom og ødelagde det helt vildt. Ja. Det er der nede ved det. Ja. Jeg har forresten pisse meget mad, hvis vi skal bruge det. Ja. Det er godt med mad og penge. Men hvor er du irriterende. Du tager alt det, jeg vil hugge. Nej, du har en dårlig pickaxe. Lad være. Hvad mener du? Jeg har en bedre pickaxe end dig. Nå, du har silk touch. Yes. I'm scared. No, it's silk touch. Vi tager lige de her kister med, ikke? Jo da. Det kan vi godt. Vi har jo den her syge axe og sådan. Og der er kommet 2 glowstone ud af det, du havde hugget. Vi har 37 glowstone. Skal vi hugge noget af det der lapis lazuli? Bliver du her, så kigger jeg lige, om man kan sælge det for noget. Skal det? Vi skal bare have det, bare for sjov. Okay, men vent lige, jeg skal lige... der er nogle jukebox eller sådan noget i et sted derhen. Okay, jeg tror lige, jeg håber noget af det her lapis lazuli. Det er bare så vi har det, ikke? Så laver vi et hus ud af ja, lapis lazuli. Ja, og der er... Fuck, man, det er egentlig fedt home, de har. Vi burde bare klemme hele lortet. Yes. Og så har de jo nogle små dispenser. Men det gør vi ikke. Skal jeg hugge deres jukebox? Vi skal jo lave vores egen home, så vi burde ikke klemme det hele. Hey, Magnus. Hey, der er en guldblok. Lyden lyder mega dårlig. Magnus. Hvorfor står der boys og grills? Det er lidt dårligt nu, ja. Jeg tror mit net går om lidt eller sådan noget. Tror du? Ja, det er mega irriterende. Ja, det har du ret i. Før hvis mit net går, så skal jeg genstarte min computer, før det virker 100%. Sådan, så er det god lyd igen. Ja. Ja. Er det dårligt lyd igen? Hej, Spawn. Good. Hvorfor det lurer på? De har music discs. Tam. Kan man sælge dem, mon? Nej, men man kan bruge dem til sang. Bare for sjov. De har de samme music disc i alle. Og så har de nogle noteblocks. Den kan vi også bruge. De tager bare alt, hvad de... Alt, hvad de har i det her sted. Magnus? Hvad er bortset fra det? Ej, serveren lagger lige nu. Gør den noget det ved dig? Okay, jeg tror snart mit net går. Ja, for nu skete det igen. Og nu gik det væk? Røg du ikke lige ud af serveren, eller? Nej. Nej, det gjorde du ikke. Nøj, hvor er det irriterende. Det kommer, det går.
Men det må vi se, om vi kan ignorere. Fedt. Når vi har TPA, eller de lige? Har en anden bill. Gå lige, Gollum. Dumme hund. Tag min den. Det er vigtigt. What? Jeg tror... Hey, lol, har din shop? Ja. Helt egen. Jeg tror, det er admin. Og så har de lidt længere. Nej, det har de ikke. Lol. En golden god. Jeg vil pære lige det gør jeg. Det er det fedt. Åh, man kunne have repaired det. Ja. Yeah. Du ved vel godt, at vi kan gøre sådan, at vores armor næsten aldrig går ud og i stykker. Ja. Skal vi skiftes til at gøre det? Hvor gør vi det? I shoppen. Nå, så giver vi mega meget unbreaking, ja. Eller hvad? I am a dwarf, and I'm digging a hole. Det der skal vi have. Den vil vi have. Okay. Ja. Det er rigtig sjovt. Den her, den bliver nok opdelt i flere dele. Yep. Hvad snakker du om, hov? Den her episode, den bliver sikkert ikke helt kort. Nej. De har et big home dernede. Der skal